Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yeah. Check this out. Alright, velkommen til. I dag er det den 11. januar 2026. Lige nu er vi i Rom, Italien, hvor jeg har haft en uge på et mega lækkert spa-hotel for lige at rekalibrere og tage den lidt med ro, inden alt det vilde det går i gang, inden Ragnarøket kommer. Vi har brugt primært hele december på at klargøre til januar, hvor der egentlig bare skulle eksekveres på tingene, så jeg kunne tage det stille og roligt og planlægge på, hvad det er, der skal ske videre. Så derfor har vi også sat en masse nye mål, en masse spændende projekter, der kommer i gang. Men det kommer jeg til at fortælle jer meget mere om lige om lidt. Lige nu skal jeg ud af det her hotel. Jeg havde check-out for en time siden, og de har lige ringet til mig, jeg skal til at smutte ud, så jeg skal smutte. Jeg har faktisk slet ikke tid til at stå her og snakke. Og så ses vi i Cape Town, som jeg skal til nu her, hvor jeg fortæller jer meget mere om, hvad det er, der sker, og hvad det er, vi laver lige nu. Så, vi ses! Så er vi i Cape Town. Fuldstændig fantastisk udsigt her. Det er simpelthen bare midt i bjergene, og lige et par kilometer den der vej, så kommer der simpelthen også vand. Men det er fuldstændig fantastisk. Vi er landet. Nu skal jeg ud til nogle af mine venner. Det er nogle tyskere, som driver et agency, der minder meget om det, vi har. Så vi skal simpelthen bare ud at netværke lidt. Jeg skal ud og se, hvordan de kører deres, og det er nogle af mine ting. Og forhåbentlig kan vi lære et eller andet af hinanden. Det bliver super godt. Så januar her er en super spændende måned for os. Det er der, hvor man kan sige på papiret, at business skulle være bedst. Så vi har sat et target for den her måned, skal vi lave 500.000 kroner. Og hvis vi så rammer den 500.000, har vi lavet en gevinst, en incentive til boysene med, at vi tager 3 uger på Bali her til marts, alt betalt. Så vi er fuldt lagt ind på det. Vi har lukket 2 nye kunder i den her måned. En på en 100k upfront fee, og så 30% profit share, og en consulting kunde på 40k upfront. Så der kommer vi at få noget cash ind der, så regner vi med at cirka alle vores kunder kommer til at fordoble deres forretning den her måned, på grund af at det var bare januar. Så der er tryk på. Lige nu er jeg er lidt 50-50 om jeg rammer target. Jeg prøvede lige at køre alle kunderne op på, hvad de var nu, og hvad vi får ind, og hvad der projektet vi får ind. Og jeg vil sige, jeg synes, den er lidt 50-50. Vi skal i hvert fald spids ballerne og tænderne sammen, hvis vi skal nå det. Så der skal knokkes på. Boysene er lagt ind, teamet er lagt ind. Nu skal vi bare eksekvere på det. Indtil videre er Sydafrika et super lækkert sted. Det er basically bare Europa om sommeren. Bare lidt mere tropisk, kan man sige, og lidt mere kriminelt. En vanvittigt lækkert sted, vanvittigt lækkert klima. Jeg forstår godt, hvorfor folk de tager til i januar, men det er satme også dyrt. Men super lækkert sted. Mega glad for, at jeg er kommet herhen til det. It's good, bro. How are you doing? Good. You're vlogging. I'm vlogging today. Oh. The Germans. I have to say something in English now. Yeah, what can you say? Hi, hi. Hi. Oh, that's good. That's good. And you got Liam as well. Oh, yeah, come on in. Thank you. That's good, broski. Alright. Min telefon gik i stykker. Skærmen gik bare helt kaput. Så jeg har været ude og købe den nye. Super lækker. Men det er ikke det skal handle om. Det er den 28. januar. Vi satte et target på 500.000 den her måned, og det ser ikke ud til, at vi rammer det. Det ser ud til, at vi lander omkring de 400.000. Til gengæld ser rigtig måned rigtig god ud. Vi har allerede 100.000, der kommer ind helt til at starte med, uden omkring vores performance fees. Og så har vi 2 live events, vi kører. En for et infoprodukt, som allerede laver omkring 2 millioner om måneden, eller de laver 2,5 millioner om måneden lige nu. Så jeg regner med, at vi som minimum kan fakturere dem til 20%, til $20,000 fra det live event, vi kører der, som er et større setup.
ellers ser det ud til, at der er rigtig mange gode ting i spil. Vi begynder at gå mere ind i acquisition igen, så at få flere kunder ind, og vores model kommer til at være lidt anderledes. Det er ikke det mest spændende for mange, jeg kunne forestille jer, men det vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer til at have flere forskellige ben i forretningen. Så den måde vi får kunder på lige nu, er at nogen hører om og synes vi er fede, vi får dem ind, vi tager 30% af deres forretning, og vi tager en 100.000 kroners opstartsfee, og så kører vi egentlig bare derfra. Men den funnel, vi rigtig gerne vil køre, er, at vi funder folk ind til vores consulting offer først, som måske kommer til at være omkring 60.000 kroner, hvor vi lige så stille arbejder dem op, altså virkelig får integreret vores systemer, vores filosofi, og så opsætter dem ind til vores Done For You agency, hvor vi altså kommer til at operate dem. På den måde sikrer vi os, at det er nogle personer, vi kan arbejde 100% med. Det er nogle personer, som allerede har et super godt fundament, så vi bare kan gøre de ting, som kommer til at flytte forretningen. De der 40, 50, 60% ekstra, som de ikke selv vil kunne gøre. Og det vigtigste er, at vi sørger for, at de ikke er mærkelige. Vi har haft vores første churn den her måned. En kunde, som vi har mistet. Faktisk vores lavest betalende kunde, hvilket jo egentlig gør det fint nok. Det er ikke noget, vi græder over, men det giver god mening. Altså den var der sgu bare ikke længere, så det er bare med at komme videre og så sørge for, at der er nogle nye, hvor der kan komme nyt energi i. Men that's the name of the game. You win some, you lose some. Og det gør mig sgu ikke det store. Altså jeg ved, hvad vi kan. Jeg kender vores worth, og vi kan sgu heller ikke sælge os til 10.000, 5.000 kroner månedlige performance fees. Altså det giver bare ikke mening med de timer, vi putter ind i det. Så, that's the name of the game. Det er nu sidst på måneden, 31. januar, og I tænker sikkert, om vi nåede målet. Det gør vi ikke. Det gør vi sgu ikke. Og jeg kan sagtens sidde her og have en dårlig fornemmelse med det og tænke alt er lort, men for at være ærlig er det ikke noget, der rigtig rører mig. Jeg tror, mit tema for januar her har meget været en måned af taknemmelighed. Jeg tror virkelig, jeg har haft mulighed for at tænke over, hvor fantastisk mit liv egentlig er. Jeg tror, en side, du jo tit ser, hvilket jo også en side, man skal se, er, hvor hårdt alting er, og hvor meget man arbejder, og hvor meget man offrer. Men en side, som jeg også synes, der er vigtigt at vise, er, hvor fuldstændig fantastisk mit liv egentlig er. Altså, smid al travlhed væk, smid al stress væk, så er jeg super duper privilegeret. Jeg har al frihed i verden, hvilket også kan være et curse mange steder til, at jeg kan rejse. Jeg tjener nok penge til, at jeg kan gøre, hvad end jeg har lyst til. Jeg har fantastiske mennesker omkring mig, som elsker mig. Jeg har fantastiske venner, og jeg har et fantastisk netværk. Jeg driver en fantastisk sund forretning, som leverer værdi til andre, og som vi også tjener rigtig, rigtig mange penge på. Jeg har en fantastisk familie, som elsker mig. Og jeg tror, at den her måned har jeg bare virkelig indset, hvor privilegeret jeg er. Det er jo ikke privilegeret, fordi at jeg har selv sat mig i den position, men hvor godt et liv jeg egentlig har. Hvor vigtigt det er for mig, at jeg også er taknemmelig i alt det her, fordi jeg har bare sat alle mine værdier på, hvor godt et liv jeg må leve på, hvad for nogle mål jeg opnår. Jeg kan huske, at jeg havde en snak med min mentor, hvor jeg fortalte om mit drømmeliv, og virkelig gik i detaljer om, hvordan jeg ville leve. Og han spurgte mig, okay bro, hvorfor er det, du ikke lever det her liv lige nu? Og det var et godt spørgsmål, fordi jeg havde midlerne til at kunne gøre det. Så hvorfor er det, jeg ikke lever det drømmeliv, som jeg altid har haft? Og det er jo et eller andet sted, fordi jeg kan føle, at jeg har været fortjent til det. Jeg skal tjene x antal kroner, jeg skal have x antal på kontoen. Men for mig nu, tror jeg bare heller ikke, at jeg kommer længere ved at begrænse mig selv og limit mig selv og putte stress og pres på mig. Jeg tror lige så vel, at jeg kommer langt nu ved at være inspireret, altså ved at blive motiveret af desire, ikke bare pain og suffering. Og jeg havde den samme snak med min gode ven Ed, som jeg var ude med i dag, og han havde præcis den samme taknemmelighed, som også bare har lagt meget pres på sig selv, som jo også har fået ham langt, og som også har fået mig langt. Det er ikke fordi, jeg ikke er glad for, at jeg har gjort det. Men jeg kommer også fra et andet sted nu med, hvad der er vigtigt for mig, og hvad det er, der får mig videre til næste step.
Og der tror jeg bare, at jeg kommer langt længere ved at være inspireret, i stedet for ved at være presset. 1 til 2 til 3 beslutninger, jeg kan lave nu, kan være det, der gør, at jeg praktisk talt er i top 0,001%. Så for mig er det vigtigt, at jeg tager de gode beslutninger, i stedet for at jeg bare presser igennem. Mig og Ed snakkede også om det i dag. Det var egentlig bare meningen, at vi skulle gå en tur på en time, men endte med at være sammen i 5 timer, hvor vi bare snakkede frem og tilbage. Og det gik egentlig også bare på, hvor hjernevasket vi har været i forhold til, hvad der er vigtigt. Og det er jo fordi, vi har sat så vanvittigt høj en standard for os selv, som vi skulle leve op til, i forhold til mange ting, som også har gjort, at vi har skulle suffe igennem det. Men jeg ved, hvor jeg er nu, og der, hvor jeg gerne vil hen, er det langt vigtigt, at jeg romantiserer det hele. Fordi, lad os sige, at jeg tjener 10 gange mere, end jeg gør nu, kommer det ikke til at ændre mit liv. Lad os sige, at jeg tjener 20 gange mere, end jeg tjener nu, det kommer ikke til at ændre mit liv. Det kommer til at ændre, hvad for en cash jeg bor i, og hvad for en bil jeg kører i. That's it. Altså, jeg kan gøre det, jeg har lyst til. Så for mig er det ikke det, der skal drive det. Det skal ikke være en større kasse, fordi så kommer jeg aldrig til at blive glad. Så kommer det til at være en konstant rejse efter flere materielle ting, som ideelt set ikke har nogen værdi hos mig, fordi jeg kommer aldrig til at være content med det, fordi jeg ved efterhånden, at jeg vil altid nå det næste, jeg vil altid have det næste. Så det vi snakker om er bare de små ting i livet, hvor meget vi elsker, for eksempel vi står op og bare får den lækre elektrolytdrik, som vi får, at vi går ned og køber den kaffe, vi gerne vil have, at vi går i gym, og vi elsker vores gåture, hvor vi har mulighed for at høre lydbog imens. Altså de der små ting, man bare kan romantisere. Og hvis du kan blive glad, hvis du bare har de ting, om det går godt i din forretning, om det går dårligt i din forretning, kan du altid være glad. Og jeg kan mærke det der, hvor jeg er nu. Altså, jeg er træt af det der med konstant hustle mindset, konstant være drænet, konstant være presset og være i survival mode, og så til at være i thrive mode igen. Altså virkelig bare elske alt det, jeg gør, fordi jeg elsker det, jeg gør, i stedet for det må jeg gerne vil opnå, eller de ting, jeg gerne vil have. Altså i reelt set ejer vi ikke noget. Vi kommer alle sammen til at gå fra en dag, og jeg ved bare, det jeg vil for mig selv nu, er at leve et liv af taknemmelighed, leve et liv af enlightenment, leve et liv af alignment, i stedet for at leve et liv af stress og pres. Og det er ikke fordi, jeg ikke vil have stress, og det er ikke fordi, jeg vil gå igennem hårde ting. Det vil jeg. Men automatisk, hvis jeg har mine prioriteter anderledes i forhold til ting, jeg vil have, til ting, jeg elsker at gøre, kommer det aldrig til at være på samme måde pressende. Og det fede er, at mange af de ting, som jeg ikke kan lide nu, kan jeg reframe til mig selv, hvorfor det er, jeg godt kan lide dem, og hvorfor det er, hvorfor det er, det aligner med det, jeg gerne vil. Så første måned her har været vanvittigt givende for mig. Ikke i forhold til mål, vi har opnået, eller faktisk, hvordan forretningen er gået. For at være ærlig, har vi mistet 2 kunder den her måned. Og altså, jeg har aldrig været gladere for det. Altså, vi har siddet på kaldene med kunderne, som også har været nogle lidt sjove måder. Den ene kunde gav vi simpelthen for mange kunder, så det blev for stressende. Og den anden kunde tror jeg bare, vi er vokset fra på et tidspunkt. Og så det har ikke rørt mig overhovedet. Altså, det har nærmest været en lettelse, fordi jeg ved, okay, jeg ved, hvad det er, jeg vil nu, og jeg ved også, hvor vi skal tage forretningen nu. Og det kommer bare til at blive på så stor plan, at det simpelthen ikke kan lade mig rokke sådan nogle små ting. Så jeg er vanvittigt fortrøstningsfuld, og jeg bliver ramt af sådan en form for taknemmelighed. En stor følelse af taknemmelighed, hvilket jeg synes, at der er virkelig smuk, og som jeg synes, at flere skal finde i sig selv, fordi jeg ved godt, det er nemt for mig at sige, penge er ikke vigtigt, og at du ikke skal gå igennem hårde ting, fordi selvfølgelig skal du det. Altså det har jeg jo selv gjort, og penge er stadig rigtig, rigtig vigtigt for mig. Men jeg ved også bare, på hvilket parameter penge er vigtigt for mig. Penge er ikke vigtigt for mig på grund af de ting, jeg kan købe, men mere de ting, jeg kan gøre, og den impact, som jeg kan give. Så jeg tror, det er der, hvor det har været vigtigt for mig at realign. Og selvfølgelig, hvis man ikke tjener nok penge til, at man kan leve ordentligt, så skal det jo selvfølgelig være fokus. Man skal redde sig selv, før man kan redde andre. Det har været vanvittigt smukt. Jeg tror, vi går i en periode de næste par år, hvor at spiritualitet og enlightenment kommer til at være virkelig, virkelig prominent i alle. Altså alle iværksættere, jeg snakker med, som er på mit niveau og over mit niveau, er gået igennem præcis det samme som mig. Alle har fået mange af de samme åbenbaringer, som jeg har i forhold til, hvad der er vigtigt for mig, og hvad der egentlig
beskriver et godt liv, hvordan jeg lever et godt liv. Så for mig er det 100% et tegn på, at vi går en ny tid i møde. Alt hvad der hedder grind og hustle-kultur, og det kommer stadig til at være der, men det kommer til at være framet på en ny måde end det. 100%. En anden ting, mig og Ed har snakket om, er, hvor lav barn er for at få succes. Altså, han snakkede om nogle bøger, han læste, og hvordan han implementerede tingene, og jeg fik en åbenbaring igen, så genial som jeg nu er. Det er jeg ikke. Men få tilegnet sig information, og så reelt set implementere det. Han snakkede om, hvordan han læste ting, som gav ham nye perspektiver, stille spørgsmål, og så prøvede at besvare de spørgsmål, som var nogle store, svære spørgsmål. Og jeg tænkte bare, der er så mange, der vil læse de her bøger, eller der vil se det her, og de vil aldrig gøre noget ved det. Jeg kan sidde og sige alle de her ting, og jeg kan sidde og servere jer guldkorn til verden er omme, men I vil stadig spise havregryn, som den gode jeg Hassan siger, eller sagde. Der er så meget god information derude, og der er alt viden derude. Men det største skill, og også bare snakke om, hvor lav barn er, at fucking gøre de ting, der bliver sagt. Den information, du får, gør de ting, der står. Læser du en bog, hvor den giver dig aktive værktøjer, som du kan arbejde med, gør det, implementer det. Barn er så lav for succes, og jeg ser det kun mere og mere. Jeg ved ikke, om det er mig, der har en anden form for storhedsvanvid, men når jeg snakker med folk, eller kigger på andre folk, tænker jeg bare, hold kæft, for ved de ikke en skid. Der er ikke nogen, der ved en skid. Jeg ved ikke en fucking skid. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg laver. Jeg prøver bare ting, jeg ser, om det fungerer. Hvis det fungerer, fuldstændig fantastisk. Men der er ingen, der ved, hvad de laver. Der er bare nogen, der er bedre til at gøre det mere, tage feedback hurtigere og så lave om på det. Men der er ikke nogen, der ved, hvad de laver. Det er en smuk tid, vi går i møde. Det ved jeg. For mig er det bare vigtigt, at jeg virkelig beholder det her. Den her taknemmelighed, fordi jeg ved bare, at den person jeg er, hvordan jeg bliver drevet, kommer det til at få mig så meget længere, end at jeg konstant skal føle skam over, at jeg ikke er god nok, på grund af mine uretfærdige standarder. Og at gøre alt med hjertet, i stedet for altid med hjernen. I stedet for altid skal overanalysere alt, og stille ting op mod hinanden. Så prøv at gøre mere med hjertet. Arbejde med hjertet, arbejde ud fra hjertet. Prøv at lytte til det, i stedet for bare altid min analytiske hjerne. Så vanvittigt mange ting, jeg skal arbejde på. Men jeg ved, at det er det, der kommer til at få os derhen, hvor vi gerne vil have. Fordi vi har sat vanvittigt store mål. Vi i år vil gerne lave 15 millioner. Og det kommer sgu bare ikke til at ske med de samme gamle metoder, som har fået os til 3 millioner om året. Altså, så bliver vi sgu bare nødt til at blive nye personer og gøre nye ting. Jeg har altid kunne sige det der, jeg bliver nødt til at blive en ny person, jeg bliver nødt til at gøre nye ting. Men jeg tror endelig, at det begynder så at klikke for mig, hvad det er, jeg skal blive, og hvad det er, jeg skal gøre. Hvilket er jo det vigtigste. Så boys and girls, let's get it.